gang. Jeg er tilbage med endnu en video. Jeg sidder og ser Lego Masters, og så kom jeg sådan... Jeg kan jo godt bygge Lego. Jeg har bygget fandens meget af det. Men jeg kan ikke bygge det sådan uden. You know. Så jeg fik den idé, at jeg skal lære at bygge Lego. Mit problem er bare, at der er rigtig meget Lego, så det jeg skal starte med er at sortere det. Så om jeg lærer at bygge Lego i samme video, som jeg sorterer det? Probably not. Vi får en rigtig sej 20 perspektiv. Vi har kasser her. Hvad er planen? Det ved jeg ikke. Vi kommer til at have den her. Fordi det her er det perspektiv, man får, når man er på den danske kanal. Jeg har fået at vide, eller jeg tror, hvis den her den er rare, men jeg tror, den ville være mere rare, hvis den havde ben. Nå. Klokken er 9:40. Ui, det er meget det her. Det er meget arbejde. Jeg har røde klodser heri, og jeg har fået en blå kasse, så min plan var... Okay, wait for it. Jeg putter blå klodser i den blå kasse. There's a book. Lad mig læse højt. Once upon a time. Og så står der ikke her. Hænder. What's happening? Er det et mullet, det her? Eller... Nej, det skal sidde sådan her. Der har jeg. Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad det er. Der er vinger, og der er sådan en CD, og der... Jeg ved ikke, hvordan den skal vende, eller hvad det er. Hvad er det? Hvor blev den af? Vi har lavet en stige. Ja, det er det for i dag. Yes. Vi ses senere. Hej. Vi er back. Det har været et par dage nu. Jeg startede med at sortere den 3. tror jeg, og det er nu den 6. er blevet færdig i går. Lad mig vise dig, hvad det blev til. Det her, det er små ting. Det her, det er store klodser. Store klodser. Små. Mit knæ. Heri er der ting som våben og glas og skål og sådan noget. Og julemanden. Jul. Ja. Grunden til, at jeg ikke gad at filme mig og sortere det hele, fordi 1, det blev pissekedeligt at se, og 2, det var pissekedeligt at redigere det. Fordi jeg ikke engang... Hvad betyder det her for content? Vi er jo i august, og der er sådan 18 dage til min fødselsdag. Og fordi jeg er mig, så får jeg 100% Lego. Der kommer jeg til at filme en video, hvor jeg bygger Lego. Og alt det, der hejster. Så et tidspunkt i september får I mere content, også fordi I har fundet en opbevaringsboks i Hjem og Fix, som jeg kan købe i september. Så der bliver mere sortering. Yay! Jeg tror måske, jeg sørger for den her video ud på min fødselsdag. Så når du ser den her, så er jeg 17. Der bliver en video i september, og det kan jeg ikke med love, fordi det gør der. Bikini bottom.